Er du også træt af indviklede tæpper, så du ikke engang kan åbne en sodavand? Opgiv ikke håbet. Det nyeste fra Panda Production. Panda Tæppe 3056. Det er blødt og behageligt og fremstillet af ægte ulovlig babypandapels, lavet af de bedste børnearbejdere i Kina. Og magien stopper ikke her. Er du tørstig? Er der indbygget sodavand til at slukke tørsten? Er du sulten? Har du fået den helt egen velsmagende pose chips? Og føler du dig ensom, kan du også finde din helt egen hundevalg. Du har også fået den helt egne høretelefoner med musik efter din helt egen smag. Og hvis du nu tilfældigvis ikke magter at skulle ud og hente din morgenmad, har du altid en skål Coco Pops lige ved hånden. Er du ensom og kan ikke sove, har du fået den helt egne pandaven. Dine venner banker på, men du magter ikke at åbne døren. Du har din helt egen døråbner indbygget i tæppet. Ring 69 69 69 69 og bestil dit helt eget pandatæppe.